Anita. Du må meget gerne klare det, hvis jeg har lyst til det. Ej, tak for det. Nå, nu skal vi altså i gang med at komme ud i dyrriget. Og vi starter herovre ved Brøl. Er det ikke rigtigt, Brøl? Jo, vi starter nemlig med et dyr, som brøler. Og som godt kan se lidt farlig ud. Og som spiser kød. Jeg kan lige prøve at se, hvad jeg kan sige som det her dyr, så kan det være, at jeg kan gætte det. Var der nogen, der kunne gætte det? Det er da fuldstændig rigtigt. Det er en løve. Og ved I hvad? Nu tror jeg måske, at den her løve, den er rigtig farlig. Men det er det ikke. Men det har den været. Fordi den her løve, den hedder nemlig Lars. Og den bor over, ikke i den zoologisk have, der ligger her i København. Men over på Fyn, der ligger faktisk en zoologisk have også. Er der nogen, der har været over den? Den over på Fyn? Ja, der er et par stykker. Og der bor Lars. Og Lars, han er en gammel løve. Så han ligger og sover næsten hele dagen. Og så ligger han og drømmer. Han ligger og drømmer om dengang, han var nede på savannen og var løvernes konge. Og sammen med løvinden Hanne, så regerede de og ejede hele savannen. Så vi skal prøve at høre ham igen, fordi han kan det godt finde ud af at brøle stadigvæk. Hvad siger du, Bise? Skal vi have noget bil på os? Okay, så starter vi nu med et bil. Er der nogen af jer, der kan brøle lige så godt som Lars? Må jeg prøve at høre en gang? Man må godt se lidt farlig ud samtidig. Ej, det er godt. Fordi den her sang, den handler om løven Lars. Og miaver, da han ligger altså mindst og slapper af. Så det skal vi altså lige prøve at høre en gang. Løve Lars, han spiser fars. For slagteren ned i byen. For Lars han bor i zoologisk have i Odense Zoo på Fyn. Da Lars var på, løb han rundt og rundt sammen med løverne på savann. Og var han snu, kunne han fange en nu, så med den blev fyldt til randet. Så kunne han brøle, miaue og ligge og snappe af med høbrøl. Brøle, miaue og ligge og snappe af. For når han var så med, blev han super træt. Så var det slet ikke let at lege et safat. Med en zebra, en gnu, en gazelle og en antilope. Ligger han der og kan slet ikke lade være at drømme om sin savanne. Og dengang han var løvernes konge sammen med løvinden Hanne. Ja, ligger der og kan slet ikke lade være at drømme om sin savanne. Og dengang han var løvernes konge sammen med løvinden Hanne. Så kunne han brøle, miaue og ligge og slappe af og høre brøl. Ja, brøle, miaue og ligge og slappe af og høre brøl. Ja, for når han var så med, blev han super træt. Så var det slet ikke let at lege et safat med en zebra, en knu, en knu.